skal lige i gang efter weekenden, kan jeg høre. Eller kan jeg mærke, at jeg skal hjælpe med at skalmure et hus. Jeg blev godt og grundigt gennemblødt. Ja, så blev det mandag igen. Jeg skal lige i gang efter weekenden, kan jeg høre. Eller kan jeg mærke. Men ja, det står på gavl. Jeg skal skifte sten. Så ja, lad os bare komme i gang. Det var så mandag. Det er fyraften nu. Jeg har skiftet sten på den samme gavl igen. Jeg er meget tæt på færdig, så det er rigtig dejligt. Ja, så det var mandag. Godmorgen alle sammen. Det er blevet tirsdag, og jeg er taget til Rødekro, fordi at jeg skal hjælpe med at skalmure et hus. Så ja, masser af mursten. Det bliver dejligt. Det bliver dejligt at komme i gang. Sådan. Det var i dag, der er blevet muret op i stilladshøjde. Og blevet bygget stillads og kørt sten til. Så det har været en god dag. Det har været en rigtig god dag. Ja. Så skal vi i gang herinde i morgen. Samtidig med, at der bliver muret henover. Der skal en kæmpe overlægger på. Derfra og derover til. Så vi skal have begge mure med, for at vi kan få den lagt op. Men det bliver et spændende projekt.
boys. Det er tom morgen. Jeg fik ikke lige filmet så meget i går. Vi fik et kæmpe skybrud. Jeg blev godt og grundigt gennemblødt. Men i går, der fik vi den her kæmpe overlægger op og lægge. Og mudre det der op. Det blev vi nødt til at have med op, sådan så vi kunne lægge overlæggeren af på det. Og så fik vi mudret op til overlæggerhøjde i vinduerne også. Så ja, det blev super fedt. Jeg skal til at fuge resten af den her nu. Der skal også fuges nedenunder. Det er altid fantastisk arbejde. Så ja, det var i gang. Det endte lige med at blive lidt hektisk i slutningen af ugen. Torsdag havde vi igen problemer med en masse regn, og ja, DMI mente, det skulle regne hele fredag. Så ja, det blev til en ufrivillig kontordag, hvor jeg fik kigget på lidt arbejdstøj, fik fundet nogle materialer, jeg skulle bruge, og begyndte at kigge lidt på hjemmesider og firmamiddel. Så ja, torsdag kom vi op i stilladshøjde på den anden kavlinde, så vi er klar til at mure op i overlæggerhøjde, og så få lagt den kæmpe overlægger på i garagen i den anden ende af huset. Så super fedt. Tak for den her uge.